Ja, så tror jeg, at vi er ved at være der, og de sidste har fundet indenfor. Jeg hedder Lone Frank, og jeg er videnskabsjournalist ved Weekendavisen, og jeg skal prøve at guide os igennem ved ordstyre på aftens Lundbeck Fund Lectures. Og Lundbeck Fund Lectures er jo selvfølgelig et samarbejde mellem Experimentarium og Lundbeck Fonden, og det er lavet for at få, hvad skal man sige, de nyeste forskningsresultater ud til folk og ned i øjenhøjde, og også få, hvad skal man sige, engageret jer, give jer chance for i virkeligheden at stille spørgsmål direkte til forskerne. Jeg vil så sige, jeg er personligt allermest fascineret af forskning, når det får lov at spille ind til altså debatter, vi har i samfundet, og de store spørgsmål, vi i virkeligheden går med. Og man kan i hvert fald sige, synes jeg, at aftens tema, ondskab, det er et af de helt store spørgsmål. Altså menneskeheden har jo tumlet med altid prøvet at forklare, hvad er ondskab overhovedet for noget? Hvorfor er mennesker onde? Og man kan sige, det er jo lidt interessant, at vi er så, i virkeligheden, vi fatter så lidt af, hvad der foregår. Altså, når man ser på den menneskelige historie, så er den jo et langt katalog i virkeligheden over, jamen, ondskab og helt ufattelige, grusomme handlinger. Altså, vi kan gå tilbage i historien, vi kan pege på heksebrændinger, vi kan pege på alskens tortur og dit og dat. Og vi kan sige, jamen i nyere tid, det 20. århundrede, hvis det var defineret af noget, så var det jo nærmest holocaust. Og hvad der ellers skete i andre lande under den anden verdenskrig. Det er det, der ligesom definerer hele det århundrede for os. Man kan sige, at vores eget århundrede her, det 21. det ser ud til sådan at blive defineret af, jamen, 9/11 og den internationale terror. Og man kan sige, at vi får så oven i de her sådan meget store milepæle, så får vi hele tiden aktualiseret problemet med, hvad er ondskab, og hvad er det, der foregår, fordi den sådan set altså hele tiden trænger sig ind på os. Altså vi her i landet, der har vi den ene børnemishandlingssag efter den anden. Man tror simpelthen, det er løgn, hver gang man hører om en ny. Og vi får, jamen så får vi, hvad det hedder, Breivik og så videre og så videre. Der har lige været en episode i en mall i USA. Altså det holder ligesom aldrig op. Og hver eneste gang, synes jeg det er interessant, så bliver vi faktisk meget forbavset og spørger hinanden, jamen, hvad pokker kan det være, der gør det? Altså man kan bare tænke på, da Breivik han lavede sin massakre, der var der straks en kæmpestor diskussion af, er manden sindssyg? Han må da være sindssyg. Vi bryder os på en eller anden måde heller ikke om at skulle ligesom have med det onde at gøre. Hvad er det overhovedet for noget? Det er nemmere at sige, at folk er syge. Og hvis man kigger på, hvordan man har prøvet at definere ondskab igennem tid, synes jeg også, det er interessant. Det veksler sådan lidt med at være noget, der er uden for os og noget, der er inden i os. Altså hvis man ser på religioner, så er det typisk noget med, at det onde er ligesom et princip. Det er noget, der er uden for os. Det er eventuelt en djævel, eller det er noget andet, det mørke, som man så, om man så må sige, kan være så uheldig at komme til at hengive sig til, eller blive fristet af. Men det er noget, der ligesom er udenfor, og så kan man blive besat af det på en eller anden måde. Man kommer så senere til, altså hvis man går 100 år tilbage, der var det sådan, altså der var det på en eller anden måde en dårlig arv, altså man var på en eller anden måde født dårlig og ond og forbryderisk. Og så kommer det senere til, at jamen, i 70'erne, og hvad det hedder, socialpsykologerne begyndte at snakke om, det er jo virkelig en samfundet, fordi det er jo strukturel vold, og det er jo noget, der kommer af samfundsstrukturer osv. osv. Og i dag kan man sige, der er man meget over at snakke om selvfølgelig samfund, opvækst, men meget handler om psykologi og hjerner. Og det er lige præcis de to emner, vi tager fat på i dag, og vi har to rigtig, rigtig, rigtig gode repræsentanter for de her måder at se på ondskab på. Vi skal høre fra psykologiprofessor Henrik Høgh Olsen fra Aarhus Universitet, som har meget at gøre med psykologiske eksperimenter, som har tænkt meget evolutionspsykologisk. Og vi skal høre fra professor i klinisk neurobiologi ved Københavns Universitet, Gitte Moos, som går og forsker i blandt andet aggression og hvad sker der i hjernen osv. osv. Før jeg lige giver ordet til den første taler, vil jeg lige helt praktisk sige, hvad der kommer til at ske. De to talere har sådan cirka 25 minutter hver. Og så regner vi med, når det er gået, så tager vi en pause på 20 minutter her udenfor, hvor der så er noget at drikke og spise. Og når vi så kommer tilbage, så har vi cirka 40 minutter, hvor vi meget gerne skulle have en livlig debat. Og der vil selvfølgelig gå folk rundt her med mikrofoner, og det plejer at fungere
rigtig, rigtig godt. Så altså, hvad skal man sige, gem endelig jeres spørgsmål og tænk lidt over det i pausen, og så fyr løs derudefra. Og så vil jeg godt byde velkommen til den første taler, professor i psykologi, Aarhus Universitet, Henrik Høgh Olesen. Tak for det, og det er flot at se, hvor mange der har vundet over sofaen og er kommet ud og hører foredrag, men det er jo også en frapperende titel, den her ondskabens anatomi. Jeg tror ikke, der er noget, der sælger ret meget bedre end en ondskab, det skulle da lige være sex. Så hvis vi får en af de to ting, og det kan Lundbeck jo overveje at gøre, så skal vi have en større sal end det her. Se, hvad er ondskab? Det er jo noget, som Lone siger, som vi har snakket om til mange tider, diskuteret altid sådan set, og haft mange forskellige bud på. Og vi skal prøve på at nærme os det fra psykologiens side. Det, der vil være min pointe, det er, jamen, der findes ondskab. Der findes nok fænomener, adfærd, som jeg ikke vil tøve med at kalde onde og ondskabsfulde osv. Men meget ofte, så tror jeg, at ondskaben kommer lidt bag på os, fordi ondskaben på mange måder er meget mindre farverig, meget mindre dæmonisk, end vi forestiller os. Den kan være ufattelig triviel og banal, og mange gange kommer den ind af bagdøren. Det er måske det, der er min pointe, men jeg skal nok ligesom også levere tid og plads til, at vi får set på den ægte ondskab. Noget af det, som jeg vil interessere mig for, nu skal vi lige se, om vi får den her til at funke. Det gør vi her. Se, nu toner der jo noget uhyrligt frem. Og det her billede, det er valgt med velberoet hu, fordi jeg tror, vi meget tænker på det onde som noget, som er dæmonisk, som noget, som er umenneskeligt, som er bestialsk, uhyrligt. Altså på alle måder noget, som er os fremmed. Noget, som vi holder ud i strakt arm og giver et billede af den her art, ikke, med et rovdyrs tænder, ikke, og en slangeagtig tunge, ikke, og en fanden, en dæmon, kort sagt. Og dermed noget, som de fleste af os, almindelige mennesker, kan sige os fri for. Det er ikke noget, vi har med at gøre. Det er noget, der hører I til i en kategori for sig. Sådan er vi tilbøjelige til at tænke på det onde. Vi kan ikke opfatte de nazistiske bødler som andet end uhyre, bestialiske dæmoner osv. Men når vi kommer tættere på dem, jamen så er der meget ofte en meget banal og en meget triviel historie bag, og så har vi fat i nogle mennesker, som til forveksling ligner os selv, ikke, som er i færd med at gøre et eller andet trivielt, som at gøre deres pligt osv. Så jeg tror nogle gange, at vi bliver snydt, og jeg tror nogle gange, at vi gør os selv en bjørnetjeneste ved at have de her billeder af det onde, fordi så er det som om, at det onde netop ikke er noget, som har med os at gøre, men med Peter Lundin og folk af hans slags osv. Så det, jeg vil snakke lidt om, det er også ondskabens banalitet. Jeg vil frem for alt lægge det synspunkt for dagen, ikke, at det onde også er noget almen menneskeligt, og så at det meget ofte kommer ind ad bagdøren, mens vi er optaget af at gøre det gode, af at gøre vores pligt, og af at følge en autoritet. Det er jo de færreste mennesker, som stiller sig op og siger, jeg vil det onde, altså jeg vil det mørke, jeg vil alt det, som er imod lyset og det gode osv. De fleste mennesker stiller sig op og har en god sag, og den gode sag giver dem så ret til at gøre et eller andet, som pludselig for enden af det og for nogle andre at se, er uhyrligt, er bestialsk, er umenneskeligt. Så vi kan jo starte med at se, hvordan er det, hvad er det for nogle bagdøre, som det onde kan komme ind af? Nu har jeg meget sådan beskæftiget mig med evolutionspsykologi, ikke? Og derfor så er det nok vigtigt at sige, jamen det onde er jo, når vi snakker om det blandt mennesker, så er det jo en etisk kategori. Det er egentlig ikke en biologisk kategori, altså naturen, det er svært at se naturen som ond. Altså naturen er effektiv, den er funktionel, den er sådan hinsides godt og ondt, den er sådan set bare. Men nogle af de ting, som udspiller sig, os mennesker imellem, stopper vi op og kigger på, og så valoriserer vi dem, vi giver dem et prædikat og siger, det her det er godt, og det her det er ondt. Hvad er det så for nogle bagdøre, som det onde det kommer ind af? Jamen for eksempel, hvis nu vi tænker på mennesker som et socialt væsen, det der karakteriserer os er jo, at vi er gruppelevende individer. Vi er simpelthen født i en stamme, en enhed, som vi tilhører, ikke, og som er simpelthen en del af vores udgangspunkt. Det vil sige, at med at vi bliver en gruppe, så er der straks nogen, som bliver udgruppe. Nogen, som bliver de andre. Alle de bud, vi har, vi kan sådan set sagtens blive enige om etikkerne, hvis man kigger sådan verden rundt. Alle kulturer er stort set enige om de 10 bud. Vi må ikke slå ihjel, og vi må ikke lyve, og vi må ikke stjæle, og vi må ikke begære hinandens koner,
og alt sådan noget der. Så er der sådan nogle lidt fikse ting i kristendom, ved at man ikke må arbejde om søndagen og noget andet pjat. Men sådan det basale, det er vi stort set enige om. Problemet er jo, at alle de her bud verden over gælder min næste. Hvem er min næste? Jamen det er ham, som jeg er i gruppe med. Ham, som er ligesom mig. Det gælder altså ikke udgruppen. Og det er netop det, når de andre bliver udgruppe for mig, at så sker der altså et eller andet uhyrligt, et eller andet bestialsk. Så er der ikke ret lang tid, at de begynder at rusche ned af den evolutionære stige, i mine billeder af dem i hvert fald. Og så bliver det pludselig muligt for mig at gøre noget, som jeg ikke havde forestillet mig, og som jeg i hvert fald ikke kunne drømme om at gøre, overfor dem, som er mine egne. Så lad os snakke lidt om indgrupper og udgrupper. I har Jugoslavien i frisk erindring, I har Hutuer og Tutsier og hvad de nu hedder, ikke stammefolk, som har levet tæt op og ned af hinanden, og som pludselig altså går i fuldstændig karambolage, ikke, og driver folkedrab og folkemord på hinanden. Og der kan man så sige, jamen Balkan er jo en sprængtønde, ikke? Der har jo altid været, der er jo, de folk har jo en voldsom historie på hinanden, ikke? Altså de har jo dræbt og hævnet sig på hinanden i århundreder, så det er jo ikke så underligt, og hvis vi selv var ligesom havnet i en situation, hvor nogen tilhørende bestemt gruppe havde slået mine forældre ihjel, stjålet vores ejendom, voldtaget min kone eller min datter eller et eller andet, ikke? Jamen det er klart, der vil jeg bære nag, ikke? Der vil jeg måske bære nag i generationer, vil jeg tænke på dem som en gruppe, som jeg ikke bryder mig om og så videre, ikke? Og Balkan og alle de andre steder, det er jo folk, der har levet tæt sammen og fornærmet hinanden, ikke? Og begået krige og røveriske overfald over for hinanden, så det er vel ikke så underligt. Så er det derfor, at de der udgrupper, ikke? Når nu vi bor sammen og kæmper om de samme ressourcer og lige ved siden af hinanden, er det derfor, vi kommer op og toppes? Ja, det er da en god grund. Men noget af det, som jeg synes var virkelig interessant, det var, da psykologien begyndte at stille det her spørgsmål, jamen, hvor meget eller hvor lidt skal der egentlig til, at vi er en gruppe, og nogen bliver en udgruppe, osv. Og det er der en psykolog, der hedder Henri Theisfeld, som har lavet nogle eksperimenter. Og det, han ville starte med, det var sådan set at finde ud af, ikke de her folk, som har en lang historie på hinanden, men ganske almindelige mennesker. Hvad er det en minimum? Minimum gruppeopbygning, og hvordan virker det så, når vi ligesom oplever os som tilhørende en gruppe? Så han startede med at opdele folk i grupper på fuldstændig arbitrære kriterier, fuldstændig tilfældige kriterier. Det kunne for eksempel bestå i, her har I en stor vase fuld af perler. Nu skal I gætte på, hvor mange perler der er her i. Så er der nogen, der er tilbøjelige til at undervurdere antallet, og der er nogen, der er tilbøjelige til at overvurdere antallet. Allerede derved så har vi to grupper, og så skulle folk byde på, hvor mange perler der var. Og så forskerne gjorde det, de talte ikke engang, de så ikke engang, hvor mange perler der var, eller hørte, hvad folk de bød. De delte bare vilkårligt ind i to grupper, som så fik at vide, om du kom i den her gruppe, fordi nu tilhører du dem, som er tilbøjelige til at overvurdere antallet af perler, og de andre er dem, som er tilbøjelige til at undervurdere antallet af perler. Det var en måde, man lavede grupper på. En anden måde, det var, jamen, man trak lod med terninger, ikke? Sådan, det var fuldstændig evident, det er da helt tilfældigt, om du tilhører den ene eller den anden gruppe. Det er ikke godt at være den ene, eller det er ikke godt at være den anden gruppe. Man gjorde også det, at man lurer alle de her folk møde hinanden. Så jeg får bare ligesom at vide, at jeg tilhører den gruppe, som er tilbøjelig til at overvurdere, eller jeg er kommet i den her gruppe, som følger det her terningekast. Jeg får ikke set de andre gruppemedlemmer. Jeg ved bare, at der et eller andet sted eksisterer to grupper, og jeg er så i den ene. Og nu bliver jeg så spurgt, hvis nu du skal dele en pulje penge eller noget mad osv., hvordan vil du så dele den? Jamen så begynder folk at tænke på, jamen dem, som jeg er i gruppe med, de skal da have mest. Jeg vil da give dem mest, selvom jeg aldrig har set dem, selvom vi ingen historie har overhovedet, selvom det er fuldstændig tilfældigt, jeg har havnet den her gruppe. Så jeg begynder altså at favorisere dem, når jeg skal dele ting af værdi. Jeg begynder at opfatte dem, når jeg bliver sådan, får en hel række spørgeskemaer, som mere sympatiske, opfatter dem som mere fair, dem, som jeg tilfældigvis er havnet i gruppe sammen med, end de andre, som jeg tilfældigvis ikke er havnet i gruppe sammen med. Jeg begynder også at overvurdere indgruppens resultater og undervurdere udgruppens. Vi er meget bedre i min oplevelse. Jeg tror, at vi vil klare os meget bedre i den her slags situationer, end de vil gøre, og en hel række af den her slags eksempler. Og jeg begynder, når jeg så ligesom får nogle oplysninger om, hvad de øvrige deltagere i den gruppe, jeg tilfældigvis har havnet, hvad de har præsteret, så husker jeg meget bedre indgruppens gode resultater, end jeg husker, når jeg får at vide, at de har præsteret dårligt. Og modsat, så husker jeg meget bedre udgruppens dårlige resultater.
Så det, der er sket her, det er jo minimale grupper. Det er jo ikke folk med kendskab til hinanden, og med erfaringer, og med historiske krige og sådan noget. Det er så tilfældigt, som det kan være. Og ikke desto mindre, så sker der det, så snart vi mennesker, vi bliver delt op i to grupper, jamen så begynder vi at opfatte, at vores gruppe er noget særligt, har ret til noget mere end de andre. Og så begynder der faktisk at ske det, at udgruppens medlemmer mere eller mindre havner i en eksistentiel lavere kategori. De er lidt mere beskidte end os, lidt... Man har lidt svært ved at kunne stole på dem. De er ikke nær så begavede, nær så dygtige. Så bare det, at der eksisterer grupper, er nok til, at der kommer fjendtlighed ind, er nok til, at der kommer fordomme imellem grupper, er nok til, at der begynder pludselig, umærkeligt, men pludselig og kontinuerligt, at gælde andre normer for dem derovre. Umærkeligt bliver de andre ikke min næste. Når ikke længere de er min næste, så er der åbnet for en hel række ting. Så det her, det har altså med nogle meget, meget basale ting at gøre. Vi behøver ikke have en lang og blodig historie, hævn og vendetta osv., intet af den slags. Vi skal bare opleve, at vi tilhører to forskellige grupper, og så er fanden allerede løs i Laksegade. Diskret sniger han sig rundt i krogen, ikke? Og gør mig biased, gør, at jeg har bestemte opfattelser af de andre, som jeg ikke har dækning for, men som ligger der som sådan paratheder til at tænke om dem, med på vagtid, forsigtighed osv. De er ikke helt til at stole på, de er ikke helt til at regne med. Så går vi lidt ind i det her, og så ser på vores art. Så kan vi jo se, igennem historien, så er der blevet selekteret for en stor offervillighed, for stor grad af indgruppesolidaritet. Det kan man, hvis man laver komparative undersøgelser, det vil sige sammenligner vores art med for eksempel aber eller andre arter, så kan vi se, at vi er virkelig i ufattelig grad i stand til at samarbejde. Vi er i ufattelig grad i stand til at ofre os for hinanden. Også for folk, vi ikke er nært beslægtet med. Altså, bare vi ligesom oplever, at vi tilhører samme gruppe, jamen så vil folk dø for fædreland, for flag osv., og føler sig dybt solidariske med de andre i den gruppe, som de tilhører. Og det har kunne betale sig og indrette os sådan her. Vi har levet i små stammeenheder, som har været i konkurrence med de andre. Og de stammeenheder, som havde en masse altruister, som var i stand til ligesom at ofre sig og gå den hårde og smertefulde vej, ikke, for at sikre stammens velbefindende. Ikke? Ja, de klarede sig bedre end dem, som var fyldte af opportunister og andre sådan mere freerunners, ikke, som ikke var i den grad i stand til at ofre sig. Så der er altså blevet selekteret for det her, det at kunne betale sig, at vi er i stand til at udvise gruppesolidaritet og tænke på hinanden og være offervillige. Bagsiden af den her indgruppesolidaritet, det er altså en udgruppevagtsomhed, en udgruppefjendtlighed. Og vi kan ikke sige ja til det ene, solidariteten og den der tætte samhørighed og oplevelsen af, at jeg vil ofre mig for jer, uden at det andet kommer med ind ad bagdøren. Ikke så snart er jeg parat til det ene for den her gruppes vedkommende, før jeg også er parat til det andet for den anden gruppe. Det hænger altså sammen, de her ting. Så det er et eksempel på, hvordan det onde det sniger sig ind ad bagdøren. Men der er andre eksempler. Den her tænksomme fyr, det er Stanley Milgram, og han lavede i 60'erne nogle meget fascinerende eksperimenter, måske de mest tankevækkende eksperimenter, som psykologien hidtil har præsenteret. Milgram, han var af jødisk oprindelse, og han var som alle andre mennesker dybt mystificeret og forvildet over 2. verdenskrig, hvordan en af kulturens største eksponenter, Tyskland, ligesom degenererede til noget, man kunne forstå, fandt sted på Attila Hunnens tidspunkt, men altså ikke et kulturhøjborg, det genererede til den mest utroligste form for bestialitet. Kunne det lade sig gøre i Tyskland, så kunne det lade sig gøre alle steder. Men hvordan kunne det lade sig gøre? Ikke? Det er et meget, meget stort spørgsmål. Hvordan får man almindelige mennesker gjort en del af Holocaust og af den udryddelsesmaskine, som Holocaust var? Og det var det, han frem for alt var optaget af. Han kunne huske, da han som dreng voksede op, ikke, hvordan man sad og hørte radio i Amerika, ikke, og var panisk rædselsslagende for, hvordan det gik slægtningene i Østeuropa, som var jøder, som Milgram selv, og som man vidste skæbne, man i lange perioder ikke vidste noget om. Og derfor så begyndte han på et meget tidligt tidspunkt at sige, at det er de her ting, jeg vil interessere mig for. Men nu har vi jo et problem. Jeg vil gerne studere, hvad der får folk til at gøre andre ondt. Hvordan pokker studerer jeg det eksperimentelt? Hvordan skal jeg konstruere et eksperiment? Hvordan skal jeg for det første få nogle mennesker gjort det plausibelt, at de skal deltage i et eksperiment, hvor de skal skade andre? Hvordan får jeg sådan et eksperiment op at stå, så folk er villige til at medvirke i det?
Og hvordan får det eksperiment til at forløbe, uden at nogen reelt kommer til skade i virkeligheden? Det var det kæmpe problem, han havde. Og på et tidspunkt, da han var ved at blive fuldstændig desperat, fordi han havde tænkt over det i lang tid, og kunne ikke se nogen vej i forhold til det, så får han i et fuldstændig hvidglødende øjeblik den åbenbaring. Nu ved jeg det. Vi skal simpelthen bruge en videnskabsmand i en kittel. Vi skal bruge en strømgenerator. Vi skal have to rum. Vi skal have en lærer og en elev. Og så skal vi være på et fint universitet. Så er vi flyvende. Hvis vi kan mobilisere de her ting, så kan jeg bygge den her forsøgsopstilling, som vil få det her eksperiment til ligesom at åbenbare, om almindelige mennesker er parat til at gå all the way. Og der står han så, og tænksom ser han ud, ikke, og kigger foran sin strømgenerator. Lad os se lidt nærmere på den strømgenerator. Der er masser af knapper. Og I kan se, der er ikke bare sådan, der står ikke bare 15 volt og 30 og 300 og 450 og så videre. Der står også nedenunder, hvad det er for en type stød, man får. Og til sidst står der simpelthen, at det her, det er altså livsfarligt. Du får et meget alvorligt stød. Så nu skal vi altså, nu rekrutterer vi nogle forsøgspersoner. Og det, de får at vide, det er, at I skal være med i et indlæringseksperiment. Vi vil undersøge, hvordan straf indvirker på folks indlæringsevne. Så I skal simpelthen, jeg læser nogle simple lister med ordpar op, og bagefter læser jeg kun det ene af de her ordpar, og så skal I på baggrund af en anden liste kunne fortælle, hvad er det for et ordpar, som der skulle stå? Hvad er det for et ord, der skulle stå ved siden af det første ordpar? Og hvis I kan klare opgaven, jamen så går vi videre til den næste opgave. Hvis ikke I kan klare det, så får I 15 volt, og hver gang I svarer forkert, så stiger strømstyrken med 15 volt. Så kommer forsøgspersonerne ind. Det forsøgspersonerne ikke ved, det er, der er to i laboratoriet, som kommer ind og hilser på forskeren, men den ene er altså en, som er med i eksperimentet. En, som ikke er en reel forsøgsperson, en skuespiller, som skal medvirke i det her forsøg. En skal være lærer, en skal være elev. Man trækker lod, men den lodtrækning er også fikset, så det altid bliver den rigtige forsøgsperson, den egentlige forsøgsperson, som bliver ham, der skal være læreren, som skal give stødene osv. Læreren får derudover, udover at han bliver instrueret i apparatet, ikke? Og han har som sagt alt, hvad der står på knapperne, han har også volumeter, og der er en høj lyd, når man giver stød, siger det. Volumeter slår ud, og man kan se, hvor meget stød der er. Man kan nedenunder kvalitativt læse, ikke, hvad det her stød det svarer til. Og for inden man går i gang, så har man prøvet at få et 15 volt stød selv. Og det er sådan et betydeligt rap over fingrene, det kan man godt mærke, det er ikke rart, det er ikke behageligt, så man ved godt, nå for pokker. Hvis det er 15, og vi kan gå helt op til 450, ikke, så er det altså ikke skønt at få 450 volt. Der er ingen, der er i tvivl om, hvad der foregår. Lad os se lidt nærmere på det. Nu kan vi sådan... Jeg skal pege herop. Ved den så ikke det? Der kommer den. Sådan har vi altså forsøgsopstillingen grafisk opstillet. Herover der sidder forskeren, eksperimentatoren. Der, hvor står teacher eller T, der har vi den egentlige forsøgsperson. Ind i en anden boks, i en anden rum ved siden af, forbundet med den her stødgenerator til synlædende, der sidder der så ham, som skal være eleven. Eleven er som sagt den person, som er med i forsøget. Han er en forskningsassistent, han er en skuespiller, som er hyret til at indgå i det her eksperiment. Det vi nu skal undersøge, det er, når nu der sidder en autoritet herovre i den hvide kittel, og forsker ved Yale University, sådan en prestigiøs institution, er han så i stand til at få ganske almindelige folk, som kommer ind fra gaden, som ved, at de er med i et indlæringseksperiment, er han i stand til at få dem til at gå til enden og give 450 volt? Ja, det er jo et åbent spørgsmål. Altså, det må vi jo undersøge, hvad der sker her. Den sover lidt, nu kommer det der. Så det spørgsmål, hvor mange vil sende 450 volt ind i kroppen på en uskyldig person, bare fordi vedkommende ikke lige kan huske, hvad for et ord, der passer til et andet ord i sådan en simpel indlæringsopgave. Og vi tager jo som sagt og starter fra 15 volt, og så går vi hele vejen op. Hvor mange vil gøre det? Jamen altså, lad os prøve at få nogle kvalificerede fagfolk, som er vant til at have med mærkelige mennesker at gøre. Lad os få nogle psykologer til at byde på det her. De er jo vant til at se mennesker i dets mangfoldighed. Så hvad byder de på? Jamen, når psykologer skal vurdere det, så siger de, inden de her eksperimenter bliver foretaget, 1,2% højst vil gå altså. Lidt mere end 1 ud af 100 er parat til at give 450 volt. Andet kan man ikke forestille sig, fordi det er altså noget af en belastning, noget af en påvirkning. Okay, jamen nu har vi altså forsøget, og så går vi i gang. Nu kan I så se, hvad der sker. Hvis ellers den... Nu kommer den langsomt. 65% sender gentagende gange 450 volt ind i kroppen på en fuldstændig uskyldig person. Og vi kan...
gå lidt videre og sige 100%, sender 300 volt. Og det er altså også en ganske betydelig strømstyrke, ikke? Og det er jo ikke nødvendigvis, altså, det er jo ikke bæster, der sidder her. Det er jo ganske almindelige folk, tilfældigt udvalgt fra gaden, ikke? Og der er lavet så mange forsøg af den her slags, og de er lavet overalt på den her jord, altså stort set, altså virkelig mange kulturer har lavet de her forsøg, og vi når op på de her tal. Så her sker der altså et eller andet, ikke? Og det er jo interessant at se, hvad pokker der sker her. I første omgang blev han jo voldsomt pikeret og siger, hvad fanden sker der her? Jeg har fat i noget fuldstændig stort. Og så bliver han samtidig deprimeret. Han var sådan i en tilstand af både eufori og depression. Fordi hvis det er så let at få ganske almindelige mennesker til at give 450 volt til en tilfældig anden, så forstår jeg godt, at holocaust og andre ting, uhyreligheder, ligesom kan udspille sig. Altså, så er der altså en betydelig magt lagt ind i den rolle, der er mellem autoritet og så en ganske almindelig person, som får til opgave, fordi autoriteten siger det, og gennemføre det her eksperiment. Men han lavede mange, så lad os gå lidt videre. Lad os gå lidt videre ind og se på det der. Han tog en, lavede en variation over det her. Han sagde, jamen, hvad nu hvis vi gør den her forsøgsperson, den her elev, endnu mere menneskelig? Altså, de skal snakke lidt mere sammen, inden den ene bliver sat det ene sted, og den anden det andet sted. Og vi skal vide lidt om den her elev. Vi skal for eksempel vide, at den her elev, han siger tilfældigt, jeg har hjerteproblemer, det skal I lige vide, så jeg håber altså ikke, de her stød, de bliver alt for høje. Fordi jeg har altså et eller andet med hjertet, og der har været nogle udfald og sådan noget. Så det har vi hørt, og vi har snakket, og vi har hilst på hinanden, og alt muligt er godt og så videre. Og samtidig så har vi vores skuespiller herinde, som jo spiller eleven, som har hjerteproblemer. Ham har vi instrueret. Når du får 75 volt, så skal du altså stønne, så ingen er i tvivl om, at det her det gør ondt. Højt og tydeligt inden for kassen. Ved 150 volt, der skal du altså råbe, jeg vil ud, jeg har hjerteproblemer, ikke? Du skal skrige af smerte. Så der er ikke noget at være i tvivl om. Man kan ikke se dig ganske vist, men du sidder i kassen inde lige ved siden, og vi kan høre alt, hvad du foretager dig. Ved 300 volt, der skal du nægte simpelthen at medvirke. Og ved 330 volt, der skal du skrige, luk mig ud, jeg har vrøvl med hjertet, jeg har ikke ret til at holde mig indspærret. Derefter, så skal du lade være med at sige noget overhovedet. Og eleven bliver, eller læreren bliver instrueret om stadigvæk, selvom der ikke er noget svar, at læse de her spørgsmål op. Og han læser ordparerne op, og der kommer ikke noget svar dernede, og han siger, hvad skal jeg gøre? Du skal betragte ikke svar som et forkert svar, du skal stige med 15 volt. Altså det her, det forstår vi jo ikke vel. Altså, vi sidder her i stolen og siger, det havde jeg sgu da aldrig medvirket. Hvis jeg virkelig troede, at ham, der sad derinde i kassen, han var ved at dø af smerte og havde hjerteproblemer, ikke? Så ville jeg da i hvert fald holde op. Ikke? Men det er jo spændende så. For mange går all the way. Lad os prøve at se. 65% sender stadigvæk 450 volt ind. Det er ikke nemt, det skal jeg huske at fortælle jer. De har det svært, de her forsøgspersoner. Ikke? De er næsten opløste, de appellerer hele tiden til autoriteten. Det kan da ikke passe det her. Vi kan jo ikke tillade os at gøre det. Autoriteten siger fuldstændig nøgtern, jamen forsøget kræver, at du fortsætter. Du skal fortsætte, du har ikke noget valg. Det er ikke en, der står med bål og brand. Det er en stille autoritet, ikke, som bare vedholder i sin hvide kittel, fastholder. Det kræver videnskaben. Vi kan ikke ødelægge forsøget. Vi kan ikke stoppe. Du skal gå videre. Jeg kan ikke huske, hvor meget det er, om det er 14 eller 15 forsøgspersoner, som får hysteriske latteranfald. Men det er jo sådan set bare et udtryk for, hvor meget ude af balance de her mennesker de er. De sveder træn. De bider sig i læben. Ikke? De borer negle ned i armen. Ikke? De har så svært ved at gøre det. Men ikke desto mindre. 65% går all the way. Nå. Så lad os prøve at gøre det endnu mere intenst. Nu skal han ikke sidde inde i en kasse længere, ham her. Han skal ikke sidde i et rum ved siden af. Han skal simpelthen sidde lige over for dig. Nu kan du ikke bare høre ham, og han skriger og siger alle de her ting. Nu kan du simpelthen se ham. Han sidder lige over for dig. Hvor mange vil så? Kan vi så ikke sænke den her rate lidt, når nu offeret sidder der, og smerten skriger ud af alle porer? 40%. Nu går det nedad, men det er stadigvæk en betydelig. 40% sender nu 450 volt ind i vedkommende her. Kan vi gøre det? Altså, hvordan skal vi få den her procentsats ned? Vi kan blive ved med at lave forsøgsopstillinger og variation over dem. Så har vi et eller andet. Nærhedsvariation 3. Se, i den her variation, der skal vi ikke bare sidde i det samme rum. Du skal ikke bare råbe og skrige det, som du gør. Men på et tidspunkt, når ikke længere du vil være med, så instruerer vi forsøgspersonen, ham som skal være lærer, om at så skal du presse hånden ned på den her strømførende plade.
Personen kan ikke selv, eller vil ikke selv medvirke i eksperimentet, men forsøget kræver, at vi går videre, og du skal nu presse hånden ned. Øj, altså det virker helt utroligt. 30% sender 450 volt på den her måde. Øj, jeg skal gå lidt hurtigere frem. Jeg bliver lidt optaget af det her, kan jeg nok høre. Vi går lidt hurtigere frem. Okay, afstemning. Nu sidder I med jeres små plastikdupper. Nu har I set her, han skriger og råber, han vil ud, han har hjerteproblemer, ikke? Det kan godt være, at vi har fået fat i nogle ganske særlige mennesker. Svar mig lige, tryk A, hvis I mener, at de her mennesker, de er onde, og tryk B, hvis I mener nej. Og så lad os se, hvad der toner op på skærmen her. Nå, hvad siger I så? Flertallet siger nej. De er ikke onde, de her mennesker. Men der er også en del, der mener, 25% siger, ja, men de er onde. Men 73,8% siger nej. Og så er der nogen, som har trykket på D eller E eller et eller andet i den stil der. Fint, men det kan vi så tænke lidt over. Jeg er enig med flertallet. Jeg mener ikke, vi kan sige, at de her mennesker de er onde. Men lad os prøve at gå videre. Nej, de her folk er ikke onde. Fordi nu laver vi et nyt eksperiment. Nu beder vi de her forsøgspersoner om selv at vælge strømstyrke. Og der er der altså 97% af dem, som aldrig kunne drømme om at tage de der høje kategorier. De tager simpelthen kun de laveste. Jeg ved ikke, hvorfor det lige har flyttet sig. Mellem 15 og 50 volt, det er det, som 97,5% gør. Ikke? Så det er altså meget lidt. Så laver han en ny autovariation. Nu skal forsøgslederen kaldes bort. I stedet for forsøgslederen, så kommer der en almindelig person ind i rummet, som får den her idé, som forsøgslederen siden havde, jamen vi lader det stige med 15% osv. Hvis ikke han svarer, så skal han simpelthen straffes, ikke? Og så lader vi det vokse op ind til 450 volt. Nu er det almindelige person, der siger det, der definerer reglerne. Hvad sker der så? Jamen så er der 20%, der sender 450 volt ind, så det betyder altså noget, at det er en forsøgsleder, som gør det. Og nu skynder vi os lige at gå videre. Se, hvordan skal vi forstå det her? Jamen, vi bliver nødt til at forstå, at når vi er underlagt en autoritet, så er vi faktisk i stand til, så kommer det under rent faktisk ind ad bagdøren meget, meget nemt, uden at vi vil det. Fordi mennesket af natur er et socialt hierarkisk væsen. Det vil sige, at vi er simpelthen kodet til at leve i grupper og tænke i hierarkier. Og er der en autoritet, så underkaster vi os. Det er også derfor, vi kan have med dyr at gøre, som er sociale gruppelevende væsener. Vores kæledyr, det er hunde, ikke gravlinge. Selvom en gravling sådan set har en passende størrelse, den kan også gøres tam, den vil gerne kløs på maven, når den er tam. Men vi kan ikke bo sammen med en gravling, fordi gravlinge er solitære dyr. De har ikke overhovedet noget hierarkisk forståelse. De har ikke overhovedet den her slags programmer indlagt. Så når vi korrigerer en gravling og opdrager på den, så angriber den os. Det gør en hund ikke, fordi den accepterer simpelthen, at der er nogen, der bestemmer, der er en flok her, og så videre. Nogen har en højere plads. Så lydigheden, det er vores medfødte disposition til at finde vores plads i hierarkiet. Nu går det lige lidt stærkt. Og udløseren af denne disposition, det er konfrontationen med en legitim autoritet. Når dette sker, så skifter den her almindelige empatiske omsorgsmoral til en autoritær pligtmoral. Så bliver det gode pludselig at gøre, hvad jeg får besked på, fordi der er en autoritet, og jeg er et hierarkisk individ, jeg accepterer autoriteten, og så udløser sig det her program. Jeg har det svært ved det, men jeg siger samtidig mig selv, det er jo heller ikke dig, det er jo ham, der siger, at jeg skal, osv. Er ham her ond? Lad os lige prøve at høre. Nu må I stemme igen. Ja, A, B, nej. Og så regner jeg med, at I deroppe i boksen, I tager stemmerne op. Nå. Det mener 80%, og der er 20% sådan set, som mener, han ikke er ond. Det er interessant, det vil jeg gerne diskutere mere, når vi kommer så langt, men det kan vi ikke tage nu. Lige nu skal vi lige have en enkelt mere eller to, og så skal jeg nok lukke det, jeg gør det meget hurtigt. Men det var interessant. Jeg er enig med de 80%. Jeg er ikke enig med de resterende, men det kan vi diskutere om bagefter. Ondskab, det er den bevidste hensigt at ville skade andre. Og derfor har jeg ikke noget problem med at sige, at Breivik er ond. Jeg har et problem med at sige, at han er sindssyg, fordi det er ikke sindssygt at være så velovervejet, så kontrolleret. Så i den chart for hele sit adfærdsrepertoire gennemfører I så langsigtet projekt. Ikke? Det er ikke sindssygt, det er da mærkeligt, det er da underligt, og det er da forfærdeligt. Og alle mulige andre kategorier, han er da afvigende på en masse parametre, men sindssyg er han ikke.
den bevidste hensigt at ville skade andre. Og det har noget at gøre med, ondskaben kommer faktisk i anden omgang også ind ad bagdøren her. Hvis nu tænker på Satan, så bliver han kaldt stolthedens prins. Hvorfor er Satan ond? Det er ikke fordi, han vil alt det modsatte af det Gud vil, eller Jesus. Han er ond, fordi han vil være den højeste lig. Han vil være lige så meget som Gud. Så han begår det, man kalder hovmodets dødssynd. Og det er noget af det farligste. De gamle sådan ting omkring dødssynderne er meget interessante. Hovmodets dødssynd er den værste dødssynd. Hvorfor? Jo, fordi i hovmodet, så indser vi ikke alle de andre fejl, vi begår. Alle de andre synder. Og det, der sker, det er, at så ryger anerkendelsens dialektik. I det øjeblik, jeg er i hovmodet, så er du ikke ligesom mig. Så er du på ingen måde min næste. Så er jeg højt hævet over dig. Og så har jeg, fordi jeg har sandheden, ret til at gøre det onde. Så den bevidste handling i hovmodet, der har vi ondskaben psykologisk betragtet, og så kunne jeg sige meget mere om det. Jeg har en rigtig ond person, jeg vil have læst højt for, men det når vi slet ikke, fordi tiden flyver afsted. Men tak, fordi I lyttede. Og så... Ja. Tusind tak til Henrik. Vi kunne have lyttet langt længere tid, men vi har simpelthen ikke tiden til det. Nu har vi ligesom hørt om mennesket, set udefra dets natur, sådan overordnet. Og nogle gange spørger man sig selv, jamen, de der så er onde, hvad i alverden sker der i roen på dem? Og det skal vi så høre noget om nu. Gitte Moos, professor ved Københavns Universitet i klinisk neurobiologi, du vil fortælle os noget om, hvad sker der inde i hjernen på de virkelige onde. Ja, nu har vi hørt om, hvordan det onde er inde i os selv, men nu skal vi prøve at kigge på nogle af de virkelig onde. Og vi har allerede truffet et par af agenterne her i aften, og det kan vi jo næsten ikke lade være med at tænke på, at der er ligesom scenariet stillet op her. Vi har Darth Vader fra Star Wars, for de af jer, som kender Star Wars. Han er simpelthen symbolet på det onde. Han er en tænkt figur, og alt, hvad han står for, er ondt på ægte amerikansk spillevis, hvor man har de gode, og man har de onde, og man kan kende forskel på dem, som der er nogle af mine amerikanske venner, der siger til mig, det værste ved europæiske film er, at man ved aldrig, hvem der er de gode, og hvem der er de onde. Vi har allerede mødt Anders Breivik, og så har vi selvfølgelig vores ven fra 2. verdenskrig her, herr Adolf Hitler. Og hvad er det, der gør? Hvem er egentlig ondest af dem her? Og hvad er det, der definerer, at vi synes, at en er ondere end andre? Ja, Darth Vader, han er jo en kunstfigur, så ham kan vi måske ikke lige regne med, fordi han er lynsom uden for nummer. Breivik, han har jo gået personligt hen og har skudt unge med sin egne våben, har set dem ind i øjnene og har skudt dem alligevel. Det er altså temmelig ondt. Hitler havde selvfølgelig nogle meget grandiose planer, men han sad på afstand af de ting, der foregik. Så det kan vi jo diskutere lidt. Jeg har ikke lavet en afstemning ud af det, men det er ligesom for at sige, her er scenariet. Og som der også blev sagt før, så er de her mennesker sindssyge. Altså folk, der ikke er i branchen, og som ikke er psykiater eller psykologer, eller sådan, de vil nok sige, at det må de jo være, fordi hvordan kan de overhovedet gøre sådan nogle ting, uden at være sindssyge, fordi det må jo være en forkert forestilling inde i deres hjerner omkring, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Men det er de ikke. De er ikke sindssyge. Det, der kræves for, at man er sindssyg, det er, at man har en forkert virkelighedsopfattelse. Det kan man selvfølgelig diskutere lidt, men hvad det så er. Men det tæller ikke. Det tæller ikke ud fra en klinisk synsvinkel. De er ikke sindssyge. Men hvad er der så med dem? For noget må der da være galt med dem. De må der være nogle særlige mennesker, at de kan bringes til at gøre de her ting. Lad os prøve at kigge lidt på det. I gamle dage, kan man næsten kalde det for, der var der noget, der hed psykopater. Det taler vi ikke om mere. Vi har en anden klassifikation i dag. Vi taler om det, der hedder personlighedsforstyrrelser. Men det er sådan lidt det samme i virkeligheden, fænomen vi taler om. Og det, der hedder en antisocial personlighedsforstyrrelse, det er det, som de her mennesker, vi så på billedet før, de har. 50% af de fængselsindsatte, vi har, de har en antisocial personlighedsforstyrrelse. Det, der er karakteristisk for de her personer, det er, at det viser sig meget, meget tidligt. Det viser sig før 15-årsalderen, kan man pege dem ud. Der er en overvægt af drenge, det er jo ikke overraskende, det kan man jo godt forestille sig. Ikke?
det der er typisk for de her unge, det er, at de tidligere viser stort autoritetsafsky. De vil ikke ligge under for andre end dem selv, så deres forældre, deres læger, hvad har vi? Samfundet som sådan, samfundsnormerne, det er ikke en del af deres verden. De skal ikke få lov at bestemme over dem. De er onde mod dyr, og der er en hel masse andre ting, som karakteriserer dem. Så vi kan faktisk ret tidligt pege dem ud og sige, her har vi en antisocial personlighedsforstyrrelse. Og det, som jeg synes, vi mangler i dag, det er en ordentlig måde at takle de her unge på. Hvordan kan vi gøre noget for dem, så de ikke ender som en Anders Breivik på et eller andet tidspunkt? Det, der så kan gøre det endnu værre, det er så, hvis de her unge bliver sat i en situation, hvor de føler, at deres gruppe som sådan bliver sat udenfor. Og der tror jeg, at vi har også et problem, som vi bliver nødt til at se på omkring anden generations indvandrerbørn, som føler sig som en udstødt gruppe, hvis man spørger dem. I hvert fald en del af dem, de føler sig sådan. Det er virkelig at fyre op under bålet, hvis man i forvejen har en antisocial personlighedsforstyrrelse. Så det, der er karakteristisk for de mennesker, det er, at de er afstumpet over for andres følelser. Det interesserer dem faktisk ikke. Manglen på sociale normer, det har vi allerede været lidt inde på. Det er også typisk for dem, at de er rigtig gode til at oprette nye relationer. De bliver meget hurtige nye venner og kan charmere sig ind og få kærester osv. Men de kan ikke holde på noget som helst. Det går i stykker for dem, fordi de er så afstumpet, som de er. Så deres parrelationer, deres parforhold, de går i stykker på et tidspunkt. De tåler ikke særlig godt frustrationer, at de skal vente, eller at de skal lade sig på en eller anden måde tale ned til, eller et eller andet, og de går hurtigt i gang med voldelige. Og så er der en meget vigtig ting også, det er, at de oplever sådan set ikke, at de har nogen skyld i det her. De synes faktisk, de er uskyldige, og de bliver rigtig uretfærdigt behandlet. Og som en konsekvens af det er så, at de lærer sådan set heller ikke af deres erfaringer. Og det betyder, og det er meget, meget uheldigt, at det, som de fleste andre normale mennesker opfatter som en straf, og som de så finder ud af, okay, for at undgå det her, så skal jeg altså lade være med at gøre den her slags ting. Og det er jo noget, man lærer meget tidligt i barndommen. Men det lærer de sådan set ikke, fordi det er jo ikke deres skyld. Så hvorfor skulle de straffes? Så bliver de straffet. Jamen, det er jo bare endnu mere uretfærdigt, at de bliver straffet. Og så er de også gode til at skylde skylden på andre, når der sker noget. Så det er de forskellige træk. Der er der faktisk nogen, der på et tidspunkt har sat sig ned og tjekket nogle af de kriterier af på Darth Vader. Og han opfylder helt klart ting, kan jeg lige fortælle jer. Nå, hvad ved vi så om hjernerne på de her folk? Fordi der må der være et eller andet særligt ved de her hjerner. Jamen, det ved vi sådan set godt. Men her har vi så en hjerne, den er set fra siden, og her skal I forestille, at den sådan er blevet skåret over, og vi kigger ind på den fra den anden side. Og der er lavet en hel del hjernescanninger, hvor man har kunne kigge på hjernens struktur. Og man kan også lave nogle funktionelle undersøgelser, hvor man ser på, hvordan de her forskellige hjerneregioner de fungerer. Og vi bevæger os altså herude i det farvede område, i det, der hedder frontallapperne, altså pandelapperne. Og det er præcis der, hvor vi adskiller os meget fra alle andre dyr, det er, at vi har de her kæmpe store pandelapper, som vi kan bruge til at planlægge ting med, vi kan bruge til at tænke med. Vores personlighed sidder også ude i pandelapper, vores følelser. Så der er rigtig mange af de funktioner, som vi forbinder med at være menneske, som rent faktisk sidder herude i vores store, store, flotte pandelapper. Og der er nogen, der har sat sig ned. Der er rigtig mange, der har interesseret sig for det her, og der er lavet en hel del forskningsundersøgelser på det, hvor man har scannet folks hjerner, hvor man er gået ind i fængsler, har kørt rundt måske med en mobil scanner og har fået fat i nogle af de her antisociale personlighedsforstyrrede personer, så man puttet dem ind i scanneren, og enten har man bare kigget på strukturen og anatomien af hjernen, eller også har man faktisk stillet dem over for nogle opgaver, hvor man har kunne kigge på funktionen af de forskellige dele af hjernen. Og der er sådan tre bestemte områder, som viser sig, når man kigger på tværs af alle de undersøgelser, der går igen og igen og igen, som viser sig ved, at de her hjerneregioner, de er mindre, og de fungerer dårligere end hos folk uden psykopati. Og det drejer sig altså her om det her, der ligger lige, vi kalder det for orbitofrontal cortex, det er den her hjernedel, der ligger lige ind over øjnene.
Og det er en hjerneregion, der har meget at gøre med at træffe valg, og hvad værdien er af de forskellige valg, vi kan finde på at træffe. Og vi skal måske vælge, om vi vil gå i biografen, eller om vi vil læse en god bog. Vi vil gå hen og se ondskabens anatomi her. Og alle de der valg, de ligger hernede, altså det med at træffe forskellige valg, de ligger nede i den her region her. Så det er en region, der ikke fungerer særlig godt hos de antisociale. Så har vi også en stor region, der ligger heroppe, og det har noget at gøre med, hvor fleksible vi er i vores tankegang, om vi kan sådan skifte strategier undervejs, afhængig af hvad der sker, også om vi kan træffe nogle rigtige valg, og det er også noget at gøre med impulsivitet. Det vil vi vende tilbage til, det her med impulsivitet, det er også et vigtigt træk ved din antisociale personlighedsforstyrrede. Og endelig så har vi det, der hedder anterior og cingulat, som er nummer 24. Den ligger her, især her foran. Det er den del, der ligger lige herovre. Og den har rigtig meget at gøre med følelser og hvordan vi opfatter forskellige ting. Så de tre hjerneregioner, som vi har en rigtig god forklaring på, fordi det er faktisk hjerneregioner, der har meget med de forstyrrelser at gøre, at de er forstyrret. Det er selvfølgelig lavet statistisk set. Det er ikke sådan, at man kan tage en hvilken som helst person, putte ind i en scanner, se på, hvordan fungerer det, og så sige, aha, du er en antisocial personlighedsforstyrret person. Men det er et gennemsnit, altså det er lavet på gruppebasis, der kan man se, at de her ting, de fungerer ikke. Så det hænger rigtig godt sammen med, hvad vi sådan forestiller os ellers. Se, nu vil jeg godt lige gå lidt tilbage til det her omkring impulsiviteten, fordi der er ligesom principielt to forskellige former for ondskab, om man vil. Vi har mest talt om den her type herovre, altså dem, som er planlagt onde, som gennem 10 år køber gødning ind for at kunne lave en stor bombe. Det kræver dog alligevel en vis planlægning. Så ham herovre kender I jo godt. Det er taget i retssalen her. Det her, det er også taget i en retssal. Det er taget i en amerikansk retssal, og ham kender I måske ikke helt så godt. Han er en lidt anden fætter over i samme gade, vil jeg sige. Så der er sikkert nogle træk, som de to har til fælles. Men det ham her gjorde, det var faktisk noget ganske andet. Han er familiefar til fire børn. Han var gift og havde en kone, deres ægteskab gik ganske vist ikke særlig godt. Og en dag, hvor han var oppe på et øde sted, så kom konen med sin veninde og de fire børn, og hun havde faktisk allerede fortalt naboen dernede ved gården, at hvis hun ikke var kommet tilbage inden for en halv time, så skulle hun ringe efter politiet. Så hun vidste godt, der var noget på gære der. Og hvor ven her, han kommer så ud med en riffel, og han ser den her veninde, og han mener faktisk i øvrigt, at det er venindens skyld, at deres ægteskab går så dårligt. Og konen siger så, at hun har ikke tid til at tale med ham, hun kan tale, når hun kommer tilbage, hun vil bare aflevere børnene, og hun skal afsted med veninden der. Hendes mand her tager bilnøglerne, smider dem ud i skoven, tager sit riffel, skyder veninden 8 gange. Går om på den anden side af bilen og begynder at sparke til hende, mens hun ligger der død. Hvorefter konen når at flygte, men han får fat i sådan en machete og løber efter hende og begynder at hugge efter hende. Og får også hugget nogle fingre af, hvorpå han slipper hende ind for at begynde at voldtage hende. Indtil politiet så pludselig dukker op, der er en af børnene, der råber, at der kommer noget politi nu. Så er han selvfølgelig nødt til at stoppe, og han bliver selvfølgelig også boet inde, og han er i øvrigt også en kedelig fyr på andre måder, så han har gjort en del andre ting. Så sker der så det lidt interessante, at der starter så den her retssag her, har vi ham. Her ser han jo så set meget vældig ud, ikke? Bradley hedder han. Han siger, men jeg tabte bare besindelsen, jeg ved ikke, det slog bare klik for mig simpelthen. Så det er ikke noget med, at han har lagt en plan for, hvordan han skal skyde veninden, eller det har han måske, men det er i hvert fald på ingen måde været lige så gennemtænkt. Han tabte simpelthen besindelsen der, da det skete. Og så er der jo altid i USA smarte sagfører, de ved jo altid, hvordan man lige kan snøre det ind. Og de havde jo så læst nogle forskningsrapporter, som der var ude på det tidspunkt.
Morten. De havde jo læst, forskningsresultaterne, og det er ikke fordi, I skal sidde og læse dem her, men de havde læst, der var kommet en artikel her, og det er faktisk siden blevet vist i flere andre studier, at der var et bestemt gen. Hvis man har det her gen, og det bliver så kaldt warrior-genet eller kriger-genet, hvis man har det her gen, så det i kombination med en rigtig dårlig opvækst, så betyder det, at man faktisk udvikler sådan en antisocial personlighedsforstyrrelse. Og det er jo sådan set i nødskald det, der var sket med ham her, for det viste sig faktisk, at Bradley her, han havde lige præcis det her gen. Så sagføreren fik altså taget en prøve og fik testet ham og viste, at han havde det her gen. Han kunne også vise, at han var... Han havde haft en lindig, misrygtet opvækst. Sådan. Det er så det næste spørgsmål, det er så, jamen hvad sagde de til det? Kan han så gøre for det? Han har et dårligt gen, han har fået en elendig opvækst. I øvrigt var han også fuld, da det her skete, og det var altså, så var det ikke lidt synd for ham alligevel? Skulle han så have den straf alligevel? Så jeg vil sige, at det der skete, det var faktisk, at i stedet for, at han skulle... i den elektriske stol, han boede i Tennessee, så der kan man gøre den slags ting, så gav man ham i stedet for kun 32 års fængselsstraf. Så han fik dog alligevel en vis straf, men det blev faktisk nedsat på grund af det her. Men hvad siger I? Kan han gøre for det? Nu må vi se afstemningen her, hvad I siger. Spændende. Ja, han kan godt gøre for det. Ej, det må jeg nok sige. Det var alligevel overraskende. Så der er rigtig mange af jer, der siger, at han kan godt gøre for det. Han er ikke undskyldt på grund af, at han har et dårligt gen. Og han har i øvrigt haft en dårlig opvækst. Så ja, 10% siger, at ej, der er nok alligevel noget om det. Han har nok alligevel ikke haft det fornemt. Det har han sikkert heller ikke. Ja, men det sætter sådan tankerne lidt i gang omkring, hvorfor er det, vi straffer, og hvorfor er det, vi bruger inde? I hvert fald, hvis vi bruger ham inde i 32 år, så kan han ikke gentage lige med det samme. Lad os prøve lige at gå lidt videre. Ja, det er faktisk sådan, at hvis I skulle få lyst til at undersøge, om I selv har det her krigergen, så kan I bare gå ind på en hjemmeside. Der er jo altid opfindsomme mennesker, og den her amerikanske hjemmeside, den faldt jeg i går. Så der kan I se, der har han sådan fået lidt den pæne side, hvor man er i sport, eller i business, eller nogen som helst anden aktivitet, så ved man, at folk med det her warrior-gen, det her krigergen, at de er mere... De kæmper mere for tingene, end dem, som ikke har den variant. Så det lyder jo sådan set rigtig positivt. Og så kan man både teste mænd og kvinder for det her gen. Det er jo også... Lone har lige fortalt mig, at hun har begge generne her. Så. Ja, så velkommen til USA. Jeg vil lige sige her til allersidst en lille smule om den her impulsive aggression. Fordi det planlagte og det kolde og det kyniske og det afstumpede, det kan vi forholde os til. Men det her impulsivt, vi kan jo alle sammen... lige lidt sure en gang imellem. Og det, hvis vi ser på det, der er altid en eller anden form for provokation, og der er en hel masse ting, som spiller ind på, hvorvidt sådan en provokation faktisk udløser en aggression. Og kønshormoner betyder noget. Testosteron, altså det mandlige kønshormon, det er i spil her. Vi har hørt om de her gener, som der altså så tilsyneladende også spiller ind. Der er en lang række kulturelle og sociale faktorer. Nogle ting er fuldstændig kulturelt acceptabelt i et form for samfund, og andre ting er ikke. Vi hørte, at han havde taget alkohol og stoffer, og det er klart, det er jo også noget, det ved vi udmærket godt, at sådan en lørdag aften der på en bar der, hvor folk har fået rigeligt at drikke, der ryger der lige lidt hurtigere nogle øretæver ned. Misrygt i opvæksten sammen med generne, det hørte vi også om lige før, det er det. Det er også klart, der skal en vis personlighed til. Vi har alle sammen vores egen personlighed, som i øvrigt er 50% bestemt af vores gener. Og har man en personlighed, der disponerer til vold, og hvor man har problemer med impulskontrollen, så vil man også meget nemmere kunne fyre af på sådan en provokation, før man ryger over til aggressionen. Og det sidste, jeg bare lige vil nævne her, det er sådan et yndlingstema, jeg har, det er et signalstof, der hedder serotonin.
som findes i hjernen, og som er et signalmolekyle, som hjernecellerne meddeler sig til over for hinanden. Og der er rigtig, rigtig gode holdepunkter for, at serotonin, det har noget at gøre med aggressioner. Serotoninsystemet, det ligger hernede i hjernestammen, og så her bliver serotonin lavet, sådan ser serotonin en meget lille, smart molekyle her, som så bliver sendt fra den ene celle til den anden celle, og hernede bliver det lavet, og så går cellerne, de er rigtig lange, de går hele vejen herop, og så møder de så nogle andre celler, og der bliver så sendt serotonin ud i synapsespalten her. Og vi ved, at serotonin er involveret i en lang række forskellige funktioner. Der er 14 forskellige receptorer. I skal forestille jer, at det er ligesom et nøglehul og en nøgle. Serotonin, det er nøglen, det går ind, den låser nøglehullet op, så døren den kan åbne sig. Men der er så nogle forskellige typer af modtagere af nøglehuller, kan man sige. Dem vi kalder for receptorer. Og afhængig af, hvor de sidder henne i hjernen, og hvordan serotoninen i øvrigt bliver udløst, så kan det så spille ind i de forskellige ting. Men altså aggression, angst, søvn, appetit. Serotonintransporteren, som sørger for, at serotoninen bliver puttet tilbage igen i cellen, når den første er blevet udløst, så der bliver renset op, og den er klar til, at næste besked bliver sendt ud. Den bliver påvirket af det, vi kalder lidt populært for lykkepillerne. Så det, vi behandler depressioner med i dag, er en blokering af serotonintransporteren. Og det, som der bliver rigtig, rigtig spændende nu de næste år her, det bliver at se lidt på det her serotoninsystem i forhold til nogle af de her antisociale personlighedsforstyrrede, for at få et bedre forståelse af, hvad er det, der går galt? Er der noget, vi kan gøre ved det? Findes der nogle måder, man kan behandle det på? For eksempel ved at dæmpe nogle af de her typer af receptorer, selvfølgelig helst uden nogle bivirkninger, som gør, at folk kan få en lidt mere nem gang her på jorden, og specielt os andre, som skal leve med dem, også kan have det lidt nemmere med dem. Og i dag, der kan man lave sådan nogle flotte scanninger, de er lavet inde på Rigshospitalet her, hvor man kan kigge på dels, hvordan serotonin bliver produceret i hjernen, man kan se på, hvordan serotonintransporteren, som bliver blokeret af lykkepillerne, sådan ser den ud. I skal forestille jer, at det her det er en hjerne, der er lavet på tværs her, og her på langs, og her ned her, skåret ned her foran. Og der findes en lang række forskellige, og vores hovedkandidat lige nu for aggression, det er faktisk den her nede, det er serotonin 1B-receptoren. Man har kunne vise i en lang række forskellige studier, både hos dyr og hos mennesker, at den her receptor ser ud til at være ret involveret ved impulsive aggressive træk. Så det er vores næste forskningsprojekt, det kommer til at handle om det her, de her scanninger. Vi skal ud i fængslerne og finde nogle af de rigtig, rigtig voldelige, og se om vi kan få dem til at være med i vores forskningsprojekt. Tak. Ja, tusind tak, Gitte. Vi har fået en rigtig god dækning, vil jeg sige, af både menneskets natur, hvad der foregår inde i hovedet på os, og der blev rejst ting og sager, som vi uden tvivl vil komme tilbage til. Altså straf, retssystemet, hvad kommer det her til at betyde? Hvad med behandling af aggressive fremover, osv. osv. Jeg håber, I vil gå ud i de næste 15-20 minutter og tænke over, hvad I vil spørge de her to mennesker om, og lad os få en rigtig god diskussion bagefter. Så hvis I er tilbage 5 minutter i halv, så starter vi igen. Og det er lige udenfor, at der er mad og drikke.